Hej og velkommen til Høg Teknik. Jeg tester i dag en Solar Baby, og det vil sige, det er det vi kalder de små, ligesom den røde her, du kan se på billedet, dem en 2000 mAh radio, så det vil sige en 2 amperes batteri sidder der i den. Og der er LED-lys og AM/FM radio og et USB output på den, ligesom vi har set i andre produkttests på Pronusen og Gustermin. Undskyld. Og den fylder ikke så meget. Vi har samme princip med et håndsving. Og den er også helt undskyld igen, lige ud af kassen her. Jeg prøver lige at give den en god omgang her. Nu vil se, hvad det gav. Om vi kan noget. Og det er igen også en forholdsvis kort antenne i forhold til FM-båndet, vil jeg sige. Ja, jeg er ked af det, jeg har en tusse i halsen. Vi har allerede lidt strøm på den. Umiddelbart ikke meget, synes jeg. Jo. Jeg sender mine dybfølte kondolencer til familierne, som er berørt af denne tragiske busulykke, siger landets transportminister ifølge en meddelelse fra det sydafrikanske ministerium. Og jeg sidder selvfølgelig stadigvæk nede i min kælder hernede, hvor jeg har støj fra min computer og så videre. Det er absolut hørbart signal, lige snart vi kommer op omkring jordhøjden ved vinduet. Igen kan vi jo sammenligne Pronusen, den har jo langt længere antenne på. Og umiddelbart vil jeg jo sætte en antenne på cirka 1 meter til FM-båndet. Men den er meget kort, og den var heller ikke længere på Gustermin her. Den er cirka samme længde som Solar Babyen her. Men igen, hvis det er tilstrækkeligt til at modtage signalet, den kan godt være spolet op ind i radioen, så den ikke behøver at være længere. Man har ikke mulighed for ekstern antenne på de her, kan man sige, i det her billige segment af radioer. Modsat hvis man valgte en Texon eller nogle af de andre, der har udtaget til ekstern antenne. Det er selvfølgelig også en helt anden pris og en helt anden radio, men de her til pengene i nød, der får man jo lige nok til det, man skal bruge, og du kan tage den med dig uden at have et batteri. Du kan bruge den ud af kassen. Den skal ikke lade længe, så I selv. Vi har igen en beskyttelsesflap her for støv, og de er jo ikke vandtætte de her, men stinktætte kan man godt sige de er, og det er et USB-C. Vi har her ligesom til samme standard som Samsung og Lenovo og de nye stik til dem, og du har et USB udtag her til at lade din mobiltelefon og hvad du ellers måtte have, der forbruger via USB. Der er ikke nogen læselomme ved den her lige umiddelbart her, hvor du kan flippe den ligesom med de andre modeller. Det er bare en ren solcelle der her. Du tænder lommelygten. Der er så forskellige niveauer på. Ja. Det er egentlig
fint nok, den sidder oppe på toppen, synes jeg. Det virker meget intuitivt. Ligesom hvis man havde en håndlygte, ikke? Så kan man jo lige køre med den op på toppen. Smart. I grove træk, så er det sådan set det, den her radio kan. Den fylder ikke meget. Der er selvfølgelig ikke så fyldig lyd i, som der er i de to andre modeller. Men jeg vil igen sige, til den pris, det er jo utroligt, hvad man kan få for de penge. Og ja, har man brug for den i nød, så er den jo tilstrækkelig. Der har du jo både lygte og så videre. Der er mulighed for, at du kan montere nogle ekstra batterier her i klappen. Man skal lige have en lille skruetrækker i gang, kan jeg se. Den kan du ikke bare lige umiddelbart tage af. Ja, og AM og FM har du på den. Så du har de lave frekvensbånd til AM. Og så har du selvfølgelig, som vi har europæisk standard, 87 til 108 MHz på FM-båndet. Ja, tak fordi du så med. Jeg håber, du vil købe nogle af dem. Hej igen.